Hallo alle sammen, det er Oliver Emil her, og vi vil spille noget Tekken, og jeg lægger, og Emil. Ja. I sidste episode, der var du der ikke, men jeg har lavet en quarry og et energy link. Yes. Så det vi skal have gjort, det er at alt det her glas, Emil, det skal væk. Ja. Hvorfor det? Fordi at jeg skal jeg fortælle dig. Men det kan jeg ikke. Jo, det skal væk, fordi vi skal have lagt ledninger her. Okay. Eller nej, det behøver det ikke, det er kun i kanten så. Nå, det er lidt waste egentlig. Kun 4 glas. Hvorfor gik det ud? Hvor har jeg glas? Har jeg glas her? Jeg røg ud, Oliver. Så prøv at logge ind igen. Der var der glas. Can't reach server. Prøv igen. Ja. Can't reach server. Det er du. Nå, ved I hvad? Jeg pauser den lige, så kommer vi tilbage lige om 2 minutter. Ja, og så er vi tilbage igen. Der var lige lidt problemer. Han skulle lige genstarte noget, så. Hvad er det, du vil lave nu, Emil? Jeg vil lave en MFE. OK. Og jeg graver ud til det der fiddlyhud der. Sådan, super. Ja, så må vi. Sådan der. Der. Det er sgu okay. Så kan vi bare sætte blocks her. Kan man ikke? Jo. Og så må vi lige finde ud af, hvis jeg, Emil, kan du ikke lave sådan nogle, nej det kan jeg selv, hvordan gør man det, de der landmarks der? Er det ikke det, man skal bruge? Ja, du skal bare bruge 3 af dem. Ved du, hvordan man lader en energy crystal? Badbox, tror jeg. Men den skal vist ikke lades op. Skal den ikke? Tror jeg ikke, det kunne jeg ikke forestille mig. Hvorfor skulle den lade op? Jamen, det er bare fordi, ja, det ved jeg ikke. Jeg tænkte ikke lige over det. Lol. Lol, lag. Derfor. Nå, nu sætter jeg den her op. Og vi laver en der. Her. Hvor langt ind skal den gå, Emil? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Så går den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Skal den gå længere end 15? Bare sæt den på 20. 17, 18, 19, 20. Og lige oven på noget kover. Fedest. Sådan, så kan vi alle sammen se igen. Hvor var det så meget? Iron furnace. Skal vi finde ud af, hvor høj den skal være. Sådan der, og så sætter man en quarry. Quarry. Så er vi næsten klar. Nu tror jeg snart, jeg får lavet en MFE. Synes jeg... Emil, du skal... No. Das ist nicht gut.
Oliver, vi laver ikke en tysk let's play, vel? Nej, men den er blevet for høj, mander. Kan man godt bare mining quarry med en arm? Nej, det tror jeg ikke. MFA power. Vil du ikke sætte den, Oliver? Jeg ved ikke, hvordan den skal sidde. Er det, hvad kører den? High voltage eller medium? Medium, tror jeg. Prøv lige at sætte den, så tjek det. Jeg har en range her et eller andet sted. MFA power level, det kan jeg ikke lige se. Output, det er medium eller high voltage, det der. Prøv lige. Jeg tror sgu det er medium. Det vil jeg Så også. skal vi have en transformer. Så skal vi have en low voltage. Ja, lav en low voltage. Okay. Hvor fuck er min range? Low voltage. Der var den. Det er solar array, det skal jeg ikke have. Transformer, Emil. Ja, transformer. Så LV transformer i recipe. Og den er ikke engang særlig dyr. Dejligt. Jeg satte den altså der. Jeg skal bruge nogle kobberkabler. Den var 2 kobberkabler. Så må vi... Ej, fuck, jeg glemte at starte tiden, Emil. Nå, det var ikke så godt. Hvor lang tid er vi i gang? Hvad tid sagde far, du skulle slukke? Sådan. Når den er færdig, den her. Hey, den går en gang op, mand. Og det var bronzebar, jeg tog så tænkte, hvorfor fanden er den ikke craftes? Cover. Nu burde det virke. Sådan, low voltage transformer. Fint, så prøv lige at sætte den på. 2, 6. Nå, den skal åbenbart være så høj. Der skal... Ej, nu skal vi have pipes og sådan noget fis. Sådan der, jeg har, så du kan også bare, vi kan bare lave teleport pipes. Ja, fedtlig hutter. De er ikke særlig dyre. Nå, men nu skal jeg lige sætte det her strøm til. Jeg kan lige hurtigt prøve at se, waterproof teleport pipe. Jeg skal bruge waterproof til. Jo. Teleport. Det er lidt noget lort, det her. Item teleport pipe. Vi skal bruge 8 diamanter. 8 diamanter. Ja. Du ripper mig. Men vi får så også 8 teleport pipes ud af det. Ja. Jeg kommer lige med ned og kigger ned og hvordan det nu ser ud. Hold da kæft. Jamen ja. Emil. Ja. Flyt dig. Stil dig lige præcis derinde. Stil dig derinde. Er det så, du kan se mit navn? Ja, hvor er du? Nå, der. Torch. Hej Oliver. Så gå væk. Skal jeg grave ud til Crowley? Du skal ikke gøre noget som helst endnu. Hvad er det der? Det er kablerne. Skal jeg hakke det her kul? Hvad laver du? Gå lige væk. Nu skal jeg ikke hakke det der kul. Nej, det kan være fuldstændig lige meget. Jeg kan godt lide kul. Det kommer til. Skal det der egentlig ikke være marble, det der hernede? Nu venter du lige. Slap dog af. Nå ja, men hvor vil du have marble? Ja, her hvor man løber op her, så... Der. Jo, der skal være steps. Marble steps. Hvad er der herinde i? Du skal jo have et energy link. Oliver, hvad er der inde i den her marble ting lige ud af væggen? Hvor der
kablet. Okay. Okay, nu har du en lever. Lever, nej. Lord, mener. Du kan se, med fen står der. Og så Hvor står der en MFE? lige her, det står ovenpå den. Hvorfor står der den der? Fordi du skulle se, om den er high eller low voltage. Men så er du bare at smide den på der. Hvad er det her? Det der, det er en low voltage transformer. Så test det lige udenfor, Emil, og så sæt en generator på, og så se, hvad der sker, når du laver den der low voltage til en almindelig. Nå, den kører fedest. Nej. Okay, man skal ikke engang sætte en kontakt på quarryen. Hvad sker der? MF'en blev til machine block. Det var lige 4 diamanter i spanden. Nå. Og Nu noget. bruger du en wrench, Emil. Slap dog af. Jeg har lige smidt en til dig. Kondens lige en til, hvis du kan, hvis der er MC på den. Det er der ikke. Nå, så laver vi en. Mm, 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 mm. 1, 2, 3. Og så skal jeg prøve nogle af de der underlige mærkelige krystaller der. Krystaller. Laver du lige 2 diamond gears? Diamond gears. Ikke lige nu. Shit, den får meget strøm til, mand. En, 2, 3. Jeg kommer lige lidt til at lave lidt mange energy crystals, ved du hvad? Så vi til at lave 3 for mange. Hvad er en energy crystal? Giv mig den lige. De ligger i det der. Jeg laver 3 for Så meget. lavet dem op. Jeg skal bruge 4. Jeg tager en af dem. Vi har kun 19 diamanter nu. Oh. Jeg troede, du ville blive sur. Nå. Nej, 20, undskyld. Så skal vi... Okay, batboxen kan ikke følge med. Nå, nu er der ikke mere strøm på batboxen. Slug, det hele. Ja. Så ellers så skal vi sætte... Okay, der er allerede spawnet creeps derinde, mand. Skal vi se. Skulle have en generator med. What the fuck? Der tager jeg. En creeper, mand! Generator. Ja. Generator. Ah! Okay, det kan man så ikke. Jeg kan ikke få mig fint til at lade op. Hvad mener du? Og komme ud, jeg ved ikke, hvad jeg har gjort forkert. Jeg er ikke så god til det der med maskiner. Nå. Kæft, fringen dør hurtigt, mand. Ja, du må ikke ødelægge den. Nej, slap dig af. Godt nok, rolig. Med... Hvad mener du med, at du ikke kunne få den til at lade op? Jeg har puttet en generator til en low voltage til en MFE. Hvor er du henne?
Jeg er ude lige ude foran muren. Lige ude foran porten. Vil du have rangen? Ja. Der er en zombie nede. Ham går lige ned og dræber. Helt ærligt vil jeg tro, at generatoren kunne køre direkte til MF'en. Det kan den også. Jeg ved ikke, hvorfor du har sat sådan en fis op der. Det sagde du jo sgu. Nej, jeg sagde den anden vej, men det er også lige meget. Flyt dig lige. Jeg har lige droppet den til dig. MFE. Der. Ja, og så skal den til low voltage. Sådan det var. Yes. Nu lader den, ikke? Jo. Og så tager du bare til low voltage. Yes. Sådan der. Nu virker det. Skal jeg så bare tage det ind i huset? Skifter med fen ud med badboxen? Eller badboxen? Nej, bare lad badboxen være. Sæt med fen. Så sætter du low voltage. Så sætter du badboxen. Jeg kan ikke tage med fen. Du har rangen. Nå, så kom lige ind og hent den. Jeg lægger den i den der reparer-tool ting. Jeg tror lige, jeg putter mine rubber boots deri. De har det er ikke så godt. Lort. Jamen, kom lige ned med noget helt, altså sten. Ja, så skal jeg. Rangen der i min rubber boots er lavet op. Almindelig sten, siger du? Ja, og så altså rigtig sten, ikke cobblestone? Okay. Hold da kæft. Her. Tak. Gå væk. Gå væk. Dumme. Ikke. Her. Hvad laver du? Jeg har grus. Sådan. Hvorfor kører den ikke? Nå, det gør den også nu. Så skal der pipes på. Vi kan lige starte med at sætte... Jamen, det skal der, ja. Nå, men Emil, for at være sikker, ikke? Ja. Så skal vi så... Nej, sluk den for helvede. Det er da ikke mig, der har tændt den. Kan man ikke slukke den? Jo, den slukker lige om lidt, den har jo strøm, så stadigvæk. Slukker lige om lidt. Nu slukker vi lige med. Det gør den, jeg mener det. Det burde den i hvert fald gøre. Nu har den ikke noget strøm, så burde den. Den kører langsomt nu. Hvordan kan du se det? Eller, jeg kan jo ikke se. Men det lyder som om den kører langsomt. Og hvorfor kommer der blocks op herovre? Det er dem, jeg har i væggen. Nå. Hvordan kan den blive ved med at køre, når der ikke er noget strøm? Jeg ved det der ikke. Har du slukket for den? Jeg har taget strøm af. Så nu kører den langsommere. De der energy crystals, Emil, skal du bruge dem til noget? Nej, men det kan ikke kondenses. Nå. Vi kan få brug for dem senere, tror jeg. Sådan, nu stopper den. Jeg skal op og have noget at æde. Kan du ikke lige sætte med fen op? Jo, vi skal til at slutte.
allerede? Ja, for at være på den sikre side. Når generator med fen og low voltage transformeren har lagt i værdichesten. Okay. Så nu står den ved stille. Tænd. Sluk. Den er slukket nu. Den skal bare lige blive færdig. Den får bare psyko meget strøm til at starte med. Men hvis du finder et teleport, eller laver nogle teleport pipes. Gør lidt sådan. Jeg starter lige en enkelt bøf og kondenser den. Ja. Så vi er sådan hold kæft, den kollekter hurtigt MC, den der ting nedenunder. Nu ja. Det også. Fjern lige diamanten. Hvor skal jeg putte maden hen? Det må du selv om. Nu sætter jeg det der fis op. Og kommer du lige med wrenchen, Emil? Den ligger i værdichesten. Ja, nej, det gør den ikke. Eller det ved jeg ikke. Kommer du lige med den? Jeg har den ikke på mig. Men kan du ikke lige tage den og komme ovenpå? Jeg har den ikke. Kan du ikke lige tage den og komme ovenpå? Jeg ved ikke, hvor den er. Du har lige sagt, den ligger i værdichesten. Det gjorde den som var det, ikke? Så ligger den i den der reparertask. Ja. Det gør den da også. Kommer du lige ovenpå med den? Ja, så skal jeg ned æde. Er du helt ovenpå? Hvorfor fik jeg bøffer? Fordi du skal også noget æde. Eller det vil du måske ikke? Ja, flyt dig lige. Det vi gør, vi tager... Flyt dig. Min fakkel. Nå. Til en... MFE. Til en... Low voltage timber box. Nej, vi gør det sådan her. Jeg fik dem begge to her. Ja, den giver det lige mig. Nej, hvad skete der med solpanelet? Det er ikke. Det blev til en generator. Lol. Læg. Bare gå ind ud i inventory. Nej, det er jo en generator, Emil. Var det en generator, du satte? Nej, nu er det en generator. Nå. Mærkeligt. Så man kunne bare ikke tage dem. Nå, den gik i stykker sikkert. Nu er det et solpanel igen. Du optog ikke, vel? Jo, fuck det. Typisk dig. I så alle sammen, at det var legit det her, altså. Det var dens skyld, det var ikke min skyld. Til en MFE. Der kører til en low voltage. Der kører til en bad box. Skal jeg lige se, om det står ordentligt. Ville det ikke være smartere, at det var en bad box, der kørte til en MFE? Nej. Jo, fordi så rører al strømmen jo ud af MFE'en. Og ind i badboxen. Det kan jo ikke lade sig gøre. Så meget strøm kan der ikke være i en badbox. Laver det på ham igen så, Emil, hvis du kan have det sådan. Så siger vi badbox. Slap nu af. Nå, men jeg siger det bare. Lader badboxen. Ja, det gør den. Kommer ud til en MFE. Ja, jeg skal bare finde den. En low voltage. Den lader også. Så står det skævt, mand.
Flyt dig lige. Sådan der. Der. Batbox. Output. Det er AMFE. Low voltage. Low voltage. Men den skal så nedad, den der jo. Nå, Ja. hvad kan jeg lave Ikke egentlig? noget, fordi vi slutter nu. Tak fordi I så med. Ja. Tusind tak. Vi er Hej, rigtig glade for, hej. at I ser med. Se med næste gang. Hej hej.